Det foregår sådan nogenlunde. Sådan her, der, ja. Og de her Angry Birds har taget verden med storm. Det er et lille finsk firma, der har opfundet det her spil, som nu er downloadet mere end 50 millioner gange på verdensplan. Og herhjemme er fanskaren også stor. Fisketorvet i København. Emily, Maria og Tommy på arbejde i hver deres butik. Jeg spiller Angry Birds, fordi at, det er enormt vanedannende, og det er super sjovt. Det er hammer sjovt at spille, og der sker hele tiden noget nyt. Det er et spil, man kan gå til lige med det samme. Spillet Angry Birds har taget verden og de tre butiksansatte med storm. Når man så sidder, og den der lille fjul, den ikke lige rammer det, man gerne vil have, den skal gøre, så bliver man ved og ved og ved og ved. Jeg fik det introduceret af min svigerinde, og så hænger det bare fast. Så kan man ikke lade være. Ja, ekstremt nem underholdning. Man starter spillet, og så ved man stort set, hvad man skal. Det var tæt på. Jonas Heide Schmidt har en Ph.D. i computerspil. Han spiller selv Angry Bird sammen med sin store datter på 7 år. Angry Birds succes ligger i tilgængeligheden. Alle kan spille det. Altså det, at man bare lige kan trykke på skærmen, og så man hive i slangebøssen, så skyder man fuglen afsted. Og det gør jo, at man kan få fat i folk, som ellers måske har været afskrækket, eller ikke rigtig har været klar til at spille de der meget store spil. Det er det lille finske firma Rovio, der står bag spillet. Firmaet var konkurstruet, da de sendte Angry Birds på gaden i december 2009. Det er firmaet ikke længere. Pengene vælter ind, og de vilde fugle og grønne grise er blevet kult. Og der laves sågar tv-satire om dem. Ifølge Jonas Heide kan man forvente, at de gale fugle succes nu vil brede sig yderligere. Det er jo det, vi ser. Altså før han var det med, at man spillede på sin computer eller sin tv-skærm. Nu kunne man spille det på sin telefon og i sin browser og alle mulige andre steder. I Danmark kan Angry Birds næsten ikke brede sig mere. Om 14 dage er der DM i spillet. Det bliver dog uden deltagelse fra Emilie, Maria og Tommy. De spiller meget, men mangler lige det sidste. Jeg tror, jeg spillede den samme bane 5 milliarder gange nu. Ikke særlig god. Jeg vil tro, på en skala fra 1 til 10 ligger jeg på omkring 2. Og forleden skød manden bag internetsuccesen Skype 230 millioner kroner ind i firmaet Rovio, der altså står bag Angry Birds.